vi vil gerne lave beviset for volumen af et omdrejningslegeme. Og til at starte med, så kan vi tage udgangspunkt i en cylinder, som jeg lige tegner. Og i en cylinder, der kan man finde volumen ved at tage grundfladen, lille g, og gange den med højden h. Altså volumen af cylinder er lige med g gange h. Og grundfladen, den finder man ved at tage radius i anden gange pi, fordi det er arealet af en cirkel. Og det sætter vi så ind i vores tidligere funktion, eller tidligere udtryk. Så den kommer til at hedde V er lige med pi gange h gange r i anden. Og det er så volumen af cylinderen. Hvis vi går videre, så kan vi tegne en graf med en funktion, som vi kalder f. Og den har grænseværdierne a og b. Og hvis man så tager den her funktion og drejer den 360 grader omkring x-aksen, så får man noget, hvor man kan finde volumen af omdrejningslegeme, som ser nogenlunde sådan her ud. Ish. Og der gælder det altså også, at den her funktion, som vi har, den skal være positiv. Det vil sige, at den skal ligge over 0, ellers så kan vi ikke regne på det. Det skal jo ikke. F er positiv. En positiv funktion. Og så kan vi indtegne en variabel, som vi kalder f eller x. Og den tegner jeg bare her. Og så kan vi, x den skal så ligge imellem grænseværdierne a og b. Så x er element i a til b. Og så vil vi gerne finde det areal, der er fra a til x. Det her areal. Og arealet af det stykke her fra a til x, det må så hedde det her areal. Det må hedde v af x. Fordi, okay, jeg hopper lige videre. Det her areal hedder v af x. Derudover så kan vi se, at v af a og lille a, det er 0. Fordi det er arealet her, hvor man ikke har noget af funktionen endnu. Og så må v af b være hele arealet af omdrejningslegemet. Jeps. Og
så gerne vil bevise, det er, at man kan finde volumen af, hvad kalder de den? Kalder de den bare volumen? Volumen og omdrejning. Nej, rumfanget af V er hvad? Bare V? Af omdrejningslegeme. Ja, bare V. V er lige med pi gange af integralet i grænserne b til a, eller a til b hedder det vel, funktionen f af x i anden dx. Jeps. Og det vil vi gerne bevise. Gå i gang med at bevise nu. Jeg vil gerne bevise følgende sætning, og her kan vi så starte med at finde ud af, om v er differentiabel i a og b, og hermed så også finde differentialkoefficienten. Yes. Så vi starter med at sige, at vx er volumensfunktionen for f, for funktionen f. Og her er f så ikke negativ. Og jeg vil så tegne en figur for vores omdrejningslegeme. Og herpå har vi så A, og vi har også B. Og herpå kan vi så også tegne X, som vi har herfra, og X0. Yes. Og her går vi så ud fra, at X er, her antager vi, at X er element i A, B, og at X0 er element i A og B, hvor at X er element i X0 og B. Yes. Vi antager så også den klamme skal vist vende omvendt. her. Ja. Og vi antager så også, at x er større end x0. Her fokuserer vi så på det stykke, vi har her, hvor at det svarer så til vores v, som er lige med vx minus v til x0. Og det er så volumen af det her. Yes. Ikke det første stykke der. Ikke det her? Nej. Det er så vores volumen af det stykke, vi har her. Så det er volumen af farvet. Yes. Hvad er det så? Minimum og maksimum. Ja. Okay, så vi tager vi kan så se på den her, at vi har et minimum, der ligger her, som vi kalder for x1, og vi har et maksimum, der ligger her, som vi kalder for x2. x1 er så minimum, og x2 er maksimum. Og det her kan vi så gøre, eller vise ved at tegne 3 forskellige figurer. Så hvis vi har så her kan vi så
kun tager udgangspunkt i det stykke, der er her. Så vi har så hvis vi starter med her, hvor vi har minimum, som er x1, så kan vi lave en cylinder på det, som ligger sådan her. Ja, hvor vi har den lille cylinder, der ligesom ligger her. Og så her har vi så vores volumen af det farvede. Og så herover der laver vi så en cylinder for x2, som var den altså maksimum. Så den kommer til at se sådan her. Yes. Så nu har vi ligesom de her 3 forskellige figurer, hvor vi har det lille cylinder for minimum, og så hele vores volumen, og så vores store cylinder for maksimum. Og her kan vi så opskrive en ordning for, hvor store de her ligesom er. Så hvis vi kigger på vores formel for cylinder, som er V er lige med pi gange højde gange r i anden, så kan vi så sige, så kan vi så opskrive ordning herfra. Så det vil så være pi gange x til x1 anden. Og så siger vi så, vores højde, det er så det, der er her. Og det må så være x minus x0. Så vi ser x minus x0. Yes. Og så har vi vores farveområde, som vi ved heroverfra er v til x minus v til x0. Og så det sidste har vi det store cylinder, som egentlig er det samme her, bortset fra at det her har vi x2. Så vi siger pi gange f til x2 i anden gange x minus x1. Yes. Og hermed har vi så opskrevet en ordning for størrelserne af de her 3 cylinder. Eller 3 figurer. Ja, jeg vil nu gerne arbejde lidt videre med Mies ulighed her. Og i den ulighed kan vi se, at hvis vi dividerer med x minus x0 på alle sider af ulighedstegnene, så vil vi få, at se her, der vil x minus x0 bare gå ud, så der står pi gange f af x1 i anden. Og her der vil vi få divideret med x minus x0. Og her der vil den også bare gå ud, så der står pi gange f af x2 i anden. Og nu kan vi altså se, at ved at gøre det her, der har vi fået i midten, der har vi fået differenskvotienten, et udtryk vi kender som differenskvotienten. Og for den, der kender vi, eller der ved vi, at v af x minus v af x0 divideret med x minus x0, det er gående imod ved mærke af x for x gående mod x0. Og nu kan vi så se, at hvis vi lærer, hvis x er gående mod x0, så vil f af x1 være gående mod f af x0, og f af x2 vil også være gående mod f af x0. Og det kan vi se på vores graf også, at hvis vi nu tegner f
af x1, den må være her et sted. F af x1 og f af x2 må være her et sted. Så vil de begge to være gående imod. Det er lidt småt det her, men ja. F af x1, når den bevæger sig længere hen imod, eller når x1 bevæger sig hen imod x0, så vil f af x1 bevæge sig mod f af x0. Og når x2 bevæger sig mod x0, så vil f af x2 også bevæge mod f af x0. Og derved kan vi konkludere, at såfremt vi har en positiv funktion, positiv kontinuær funktion, så vil Bemærke er lige med. bemærke være lige med Bemærke til x. hvad? Bemærke til x. Ja. Og så er det f, skal vi se, pi gange f. Er det ikke sådan? Jo. F af x0 i anden. Og derved vil v altså være, nej, v af x, nej, den hedder bare v. Men ikke, jo. V af x vil være integralet i grænserne a til b. Så kan vi sætte pi udenfor, og så f af x0 i anden, som altså svarer til pi gange grænserne. Og så, ja, vi skal lige noget d af x på her. V mærke af x dx, som også er lige med v af b minus v af a, som altså er lige med b. Vi har defineret, at vi kan se, at a er lige med 0. Så er der bare b tilbage, v af b. Yes. Og derved har vi altså vist den her formel her til beregning af volumen af et omdrejningslegeme. Jeg vil gerne lave et eksempel for en kegle. Og der starter vi så med at tegne en kegle, hvor vi har længden, som vi kalder h, og vi har så højden, som vi kalder r for radius. Og hermed kan vi så få en funktion, der hedder f dx er lige med h r og h x. Yes. Og vi har så tidligere fundet den her ligning for at, ligesom at finde volumen af en cylinder, nej, et omdrejende legeme. Og det kan vi så bruge på det her. Så derfor kan vi indsætte. Så vi siger v er lige med pi. Og så tager vi så fra h, som er herude, fordi det er vores længde, og 0, fordi vi vil gerne have den hertil. Og så indsætter vi vores f(x)-værdi. Anden, og så dx. Yes. Det vi så gerne vil nu, det er, at vi vil gerne rykke r over h over foran her. Og der skal vi så huske vores i anden. Så vi ser v er lige med pi gange r i anden divideret i h i anden. Så x i anden dx.
gøre nu, det er, at vi så kan tage og integrere det her. Så vi tager v lige med pi gange r i anden, h i anden. Og det ved vi så er en tredjedel x opløftet 3, fordi at når vi så integrerer det tilbage, så vil det så give x i anden. Så det bliver en tredjedel x opløftet 3. Og så ser vi h og 0 her. Det vi så gør nu, det er, at vi kan tage og indsætte h ind i vores funktion her, og 0 ind i vores funktion, og så sige det minus det andet. Så vi siger v lige med pi gange r i anden, divideret med h i anden. Og så har vi så en tredjedel h i tredje, minus en tredjedel 0 i tredje. Og det vi så kan se her, det er, at vores herover der giver det ligesom 0, fordi at vi har 0 i en tredjedel gange med 0, de opløfter i 3, så det giver 0. Og så kan vi så tage og flytte så gange den her ind her. Og vi ved, der står h i anden her og h i tredje her, så derfor går det ud med hinanden. Så det vil sige, at i alt har vi så en tredjedel gange pi gange r i anden gange h. Og så har vi så fundet et udtryk for volumen for vores kegle.